Ja, velkommen til. Så skal vi i gang med foredraget om, hvad er et menneske egentlig? Det handler om menneskets opbygning, menneskevæsenets struktur. Og I har set på billedet her, der startede foredraget, der er et billede af et menneske, som faktisk er omgivet af en hel masse lys. Så mennesket er faktisk ikke bare et almindeligt fysisk krop, som vi kender det, men der er også en masse ikke-fysisk i mennesket. Og det er det, vi skal tale om lidt i dag. Og vi skal selvfølgelig prøve som sædvanligt at gøre det lidt jordnært. Og denne gang kan vi ikke bruge matematik og statistik som videnskabelige beviser på ikke-fysiske fænomener, så det bliver lidt anderledes. Men lad os lige starte med et lille eksempel på at se, hvor forskellige to mennesker kan være. Og nu skal vi lige få det her til at virke. Og sådan er det jo altid. Så nu. Vi prøver lige igen. Så nu er det der. Så det var det med at se på et eksempel med to forskellige typer mennesker. Vi kender alle sammen den her historie om den barmhjertige samaritaner. Og her har jeg lige skrevet den ned fra et af evangelierne. Det siger jo, at der var en mand, der var på vej fra Jerusalem til Jericho og faldt i hænderne på nogle røvere. De trak tøjet af ham og slog ham, og så gik de og lod ham ligge halvdød. Og så kom der først en præst forbi. Og han så godt manden, men han gik bare videre. Så kom der en levit forbi. Og det gik det samme. Han så manden, men gik bare videre. Og så kom der en samaritaner, som var på rejse. Og han kom hen til manden og fik medynk med ham. Og gik hen og hældte olie og vin på sårene og forbandt dem. Og så løftede han op på sit ridedyr og bragte ham til et herberg. Og den næste dag tog han 2 denarer frem og gav verden i herberget, og sagde, sørg for ham, og hvad mere du lægger ud, vil jeg betale, når jeg kommer tilbage. Den her lille historie fortæller blot, at der findes jo mange forskellige mennesker, og det vidste vi udmærket godt i forvejen. Præsten for eksempel er jo en intellektuelt uddannet menneske, men har åbenbart ikke de store hjertelige følelser, siden han kan gå forbi en mand, der er i nød. Og det samme gælder levitten. Samaritanerne, som man jo så lidt ned på dengang og betragtede som lidt halvdumme, han kom til gengæld hen og hjalp manden. Så der er forskel på folk. De kan godt være kloge, men ikke alle er lige hjertelige mennesker. Nu skal vi se lidt på det følgende, hvordan sådan en menneske i grunden er opbygget. Oversigten vist her. Og først, hvordan er mennesket opbygget, og hvorfra stammer denne viden. Så vil vi undersøge nogle clairvoyante iagttagelser af menneskelægemet. Og den clairvoyante vil faktisk se en aura rundt om mennesket, det der lys, vi så på den første planche. Og han vil se flere legemer, og vi skal gennemgå dem her, de æteriske legemer. Han vil også kunne se nogle chakraer, nogle psykiske organer i legemerne, og han vil kunne se det astrale legeme, mentale legeme. Og det vil vi alle sammen diskutere, og så til sidst snakke lidt om sjæl og bevidsthed. Så lad os gå i gang. Vi kan opdele et menneske i krop og sind og ånd. Den fysiske krop, den kender vi jo fra hverdagen. Den består af knogler, muskler, sener, organer, kirtler og nerver, og er velkendt for os alle. Og de fleste af os mener måske, at det er den krop, vi har, og så er der ikke mere ved det. Men der er faktisk også en ikke-fysisk krop, som er knyttet til mennesket. Og denne ikke-fysiske krop, den består af bevidsthedsoplevelser. Det vil sige, at den består af følelser, tanker og viljer. Det er ikke noget, vi kan måle rent fysisk,
Men det er jo noget, der er til stede, det ved vi alle sammen. Den ikke-fysiske krop deler man så op i sind og i ånd. Hvor sindet igen kan deles op i 3 ting, nemlig underbevidstheden, dagsbevidstheden og overbevidstheden. Underbevidstheden, det er det, man kunne kalde for egoet. Alle vores gennem på barndommen tillærte mønstre, som vi gør helt automatisk, underbevidst, ubevidst. Dagsbevidstheden, det er der, hvor vi synes, vi er opmærksomme til daglig, der hvor vi synes, vi har vores jeg, vores personlighed. Og overbevidstheden, som man kalder den højere del, eller højere selv, er en del af sjælen i virkeligheden. Kommer man videre til ånden, så bliver det sådan lidt mere specielt, fordi den kunne man dele op i 3 dele, hvor vi har sjælen. Ved sjælen forstår vi den udødelige selvbevidsthed, og den del af os selv, der overlever døden. Men også ånden, som er et skridt over sjælen, som man kan beskrive som en slags individuel gudsgnist. Jeg kommer tilbage til lidt senere, hvor man forstår ved det. Og så en tredje del, som man kan betragte som vores guddommelighed. Vi har hver indbygget i os en slags guddommelighed, en oplevelse af at være et med alt. Så nu kan man så spørge sig, hvorfra stammer denne viden om sind og ånd? Og det har vi dels fra den almindelige naturvidenskab, som jo er studier af menneskelig adfærd. Det vil sige fra psykologien, som jo har undersøgt sindets normale adfærd, og psykiatrien, som har undersøgt, sindets unormale, eller måske sygelige adfærd. Men udover den normale videnskab, så kan der også en åndsvidenskab, som er fremkommet på 3 måder. Den ene er, som vi kan se på planchen, gennem åbenbaringer. Den anden måde er ved direkte clairvoyante iagttagelser af mennesket. Og en tredje måde er ved direkte kontakt med forskellige åndelige væsener. Og det skal vi vende tilbage til disse punkter her. Lad os starte med åbenbaringsmetoden. Metoden kendes jo fra profeter og religionsstiftere, som har givet en vis viden om ikke-fysiske fænomener, men jo samtidig også har knyttet det til en religion, og dermed en lære om en Gud og en række, måder man skal opføre sig på for at være et godt menneske. Men åbenbaringen som sådan har jo ikke noget med religion at gøre. Der er nogle mennesker, der direkte, for eksempel gennem meditation, får nogle oplevelser, som man kan kalde åbenbaringer. Og en af disse mennesker, som virkelig har bidraget, det er en dansker, Martinus. Han døde i 1981. Han var født i Sinding i Nordjylland ved Hjørring af en enlig mor og blev uddannet som majorist. Men så på et tidspunkt så fik han en åbenbaring, som vi lige beskriver det et øjeblik. Og han har på grundlag af sine åbenbaringer udviklet et logisk sammenhængende model for mennesket og dets plads i tilværelsen. Det er undertiden det, man kalder Martinus-kosmologien. Og denne beskrivelse, denne, kosmologi, den har en indre sammenhængende logik, som har tiltrukket rigtig mange mentalt indstillede mennesker. Lad os lige beskrive hans åbenbaring. Det var i 30-årsalderen. Han skriver selv om den således. Han var lige lært om meditation, havde læst en bog om meditation og begyndte at praktisere og meditere. Og det var ikke ret mange gange, han skulle meditere, før han pludselig fik den her åbenbaring. Det han skriver er: jeg så lige ind i en skikkelse af ild. Et kristusvæsen af blændende solskin bevægede sig lige hen imod mig med armene løftet som til en omfavnelse. Det guddommelige lys, der således havde taget bolig i mig, gav mig evnen til at se ud over verden.
Og disse åbenbaringer, han fik, gav sig anledning til, at han kunne skrive op imod 40-50 bøger om dette emne. Og de mest kendte, disse er nok det, der hedder Det Tredje Testamente, eller Livets bog 1, 2, 3, eller Det evige verdensbillede. Der står i litteratur listen bagefter nogle henvisninger til Martinus. Hans kosmologi kan man kort beskrive på den her måde her, at den menneskelige bevidsthed bevæger sig i et kredsløb igennem 6 forskellige verdener. Den menneskelige bevidsthed starter fra en guddommelig primær bevidsthed, som den udskiller sig fra, og søger ned i mineralriget, også kaldt salighedsriget hos Martinus, og videre fra dette rige til planteriget, og videre igen til dyreriget, og bevidstheden bevæger sig videre til menneskeriget, og fra menneskeriget til visdomsriget, og tilbage igen til den guddommelige primære bevidsthed, hvor den igen deltager. Vi kan se på planchen, det lige skitseret op, de forskellige 6 afdelinger. Mineralriget det betragtes som delvis fysisk og ikke fysisk. Planteriget og dyreriget er rent fysiske riger, som vi kan måle på. Altså. Menneskeriget som sådan er delvis fysisk, men også ikke fysisk. Og de øvrige riger er rent ikke fysiske eller åndelige riger. Martinus kalder mennesket for dyrmennesket på vores nuværende udviklingsstadium. Fordi dyrmennesket, som han siger, eller det menneske, gennemsnitsmenneske, stadigvæk er ret egoistisk. Og indtil egoismens stadium er forbi, vil han ikke kalde os for rigtige mennesker. Men på et tidspunkt udvikler vi os altså videre og op og kommer ind i det fuldkomne menneskerige. Det var Martinus. Lad os tage den anden afdeling, hvor man har clairvoyante iagttagelser. Den metode kan vi igen dele op i 2. Dels hvor man udnytter sine clairvoyante evner til at udforske ikke-fysiske fænomener, altså den ikke-fysiske verden eller åndelige verden omkring os. Eller den anden afdeling, hvor vi direkte iagttager mennesket som sådan ved hjælp af clairvoyance. Den første metode, udforskning af den åndelige verden omkring os, er især beskrevet af åndsforskeren Rudolf Steiner, som døde i 1925. Han udviklede nogle indre evner, eller sanser kan man måske kalde dem, og brugte dem til at undersøge, hvordan ikke-fysiske verdener er opbygget. Han evnede altså ligesom, få en indre skuen, eller se eller visionær fornemmelse af de indre åndelige verdener. Og på grund af det lavede han så grundlagde det, man kalder antroposofien, en bevægelse, som antroposofi står for viden om mennesket, så det var altså primært at beskrive menneskets åndelige egenskaber og menneskets placering i den åndelige verden. Han har skrevet omkring 300 bøger og afholdt tusindvis af foredrag om sine resultater. Og mange af disse foredrag er blevet nedskrevet og udgivet. Han er også manden bag biodynamisk landbrug, Steinerskoler, børnehaver, antroposofisk medicin og i øvrigt også en retning inden for arkitekturen. Et meget begavet menneske. Den anden afdeling, det er den direkte iagttagelse af mennesket ved hjælp af sine clairvoyante evner. Og folk, der er clairvoyante eller har klarsyn, vil kunne se rundt om mennesket, at der er en aura, og der er ligesom flere legemer rundt om menneskekroppen. Og det er faktisk lidt beskrevet ret detaljeret af ret mange mennesker. Hvis vi skal starte med de 2 oprindelige, der har gjort
en pionerindsats her, så er det det er nogle teosofer, der hedder C.W. Leadbetter og Annie Besant, som har bidraget med de første resultater. Og Leadbetter skriver, at de har kun publiceret de observationer, som de begge uafhængigt af hinanden observerede. Og det skal så give sådan en sikkerhed på, at de faktisk er noget, som flere mennesker kan observere. Metoden, ja, skal jeg lige se. Okay. Vi går videre til den tredje metode her, som består i at have en direkte kontakt med et eller flere kendte åndelige væsener, som formidler viden. Og det minder jo meget om spiritisme, som jo er meget udbredt i den senere del af 1800-tallet og ind i 1900-tallet. Der er lidt specielt ved her, at hvor spiritisme som sådan er bare en kontakt med nogle helt tilfældige åndelige væsener eller afdøde væsener, så er der her tale om en kontakt med højt udviklede mestre i den åndelige verden, som kan formidle en viden direkte til mediet. Og det lyder sådan lidt specielt, men det har faktisk givet anledning til en hel bevægelse, som hedder teosofien. Teosofi betyder viden om Gud. Den startede i slutningen af 1800-tallet med russeren H.P. Blavatsky, som havde en kontakt med de åndelige mestre Moria og Kuthumi. Så læg mærke til, at det er nogle navngivende mestre, som er kendt i forvejen af indviede personer. På grundlag af disse kontakter skrev hun en række bøger. Den mest kendte er nok det, der hedder Den Hemmelige Lære. Og det er ikke bare sådan nogle letlæste bøger, men lidt vanskeligt tilgængelige. Der er så skrevet mere forståelige skrifter, kan man måske sige, længere hen i perioden. Og nu kommer vi tilbage igen til de berømte clairvoyante teosofer Leadbetter og Besant, som jo arbejdede sammen og gjorde meget ud af, at de kun ville publicere noget, som de begge to havde set. Og de skrev en række bøger, som vi kommer tilbage til resultaterne om et øjeblik. Og efterfølgende er der også kommet andre værker inden for teosofien. Især berømt er forfatteren Alice Bailey, som hævder, at hun faktisk fik dikteret nogle bøger af en åndelig mester, som hedder Djwhal Khul, som også blev kaldt for tibetaneren. Og hun stillede altså til rådighed for dette diktat, og der er dikteret over 10.000 sider og skrevet en række bøger på grundlag af det. Og senere er der også andre forfattere, der har bidraget til beskrivelser inden for området teosofi. Så man kan sige, at alt i alt udgør disse bidrag en sammenhængende beskrivelse, som man kan kalde en åndsvidenskab, og som i øvrigt ofte kaldes den tidløse visdom. Og det begreb hedder det, fordi det er en visdom, som er overleveret igennem hemmelige broderskaber i mange hundrede år. Vi kender for eksempel Rosenkreuzerne eller frimurerne, hvor man har en hemmelig viden, som man har holdt meget tæt ind, som ingen skulle få det at vide, hvad det drejede sig om. Og derfor var man også lidt vred på Rudolf Steiner, da han begyndte at frigive den viden. Men Rudolf Steiner sagde, at vi kommer til en tidsperiode nu i menneskeheden, hvor nu det er okay, at det almindelige gennemsnitsmenneske får disse ting at vide om, hvordan den åndelige verden er indrettet, og hvordan mennesket er placeret i denne sammenhæng. Så vi går videre med de clairvoyante iagttagelser af menneskets ikke-fysiske del. Og det er som sagt Leadbetter og Annie Besant, som gjorde det ved at betragte auraen. Det viste sig så, at auraen rundt om mennesket har flere lag.
Det kan vi se på denne her Maria-figur, som i øvrigt er en figur og billede, som hænger i rigtig mange meksikanske kirker. Den stammer fra en hændelse, hvor Maria åbenbarede sig i Mexico i 1754. Og den begivenhed er så malet på den måde, vi kan se her, og begivenheden er hængt op, eller malerierne er hængt op i rigtig mange kirker. Der står en indskrift nedenunder, som betyder noget i retning af, det er ikke sket for alle nationer at have en sådan åbenbaring. Men det, den tydeligt viser, denne her figur, det er, at der er 3 lag rundt om menneskekroppen. Vi kan se tæt ved kroppen, at der ligesom noget, der stråler ud i nogle retlinede stråler. Det er det, man kalder den æteriske aura, eller æterlegemet kalder man det også. Det er et udtryk for kroppens sundhed. Det næste lag, det hedder den astrale aura, eller astrallegemet, og det beskriver sindets følelser. Og det næste lag igen, det er det, der kalder den mentale aura, eller mentallegemet, som viser tankerne som farver og former. Lad os gå de ting igennem her og starte med æterlegemet. Det er det lag, som ligger tættest på kroppen, og man kan opdele æterlegemet i 2 dele med lidt forskellige funktioner. Det man kalder den æteriske dublet og helbredsauraen. Den æteriske dublet strækker sig faktisk kun nogle få centimeter ud fra kroppen, og den kaldes under tiden for formlegemet, fordi den simpelthen ligesom følger formen af kroppen meget præcist. Farven er sådan lysende gråblå eller mælkehvid, og dens funktion er at være formdannende. Altså tænk for eksempel, hvis man skærer sig i det, får et sår i kroppen, så vil såret jo give sig til at hele. Men det man så kan undre sig over, det er, at de her celler vokser sammen igen til hud og så videre. Hvorfor i verden holder de op med at vokse? Hvorfor vokser det ikke bare videre, så der kommer en stor knop rundt om der? Det er formlegemet, æterlegemet, der ligesom styrer de ting der og holder form på hele kroppen. Og sammen kommer man jo ligesom spekulere over, når man tænker på det lille barn, der bliver undfanget. Og der er en klump celler inde i livmoderen, som efterhånden vokser sig op. Hvordan får det efterhånden den form, som nu er menneskelægemets form? Man siger jo, det ligger i DNA'et. Men det er faktisk det æterlegeme, som dannes der, som ligesom sørger for at holde på den struktur, den form, cellerne skal vokse ud i. Selvfølgelig er det styret af DNA'et, men der er altså en ikke-fysisk form, som kan holde styr på det. Den anden del af det æteriske legeme kaldes for helbredsauraen, og den går lidt længere ud end dubletten. Den fortæller om kroppens sundhed. Hos det sunde menneske, der stråler den lige ud fra kroppen, som vi så på Maria-figuren, mens for den syge menneske, der hænger de her stråler ligesom lidt nedad, og ikke ser ikke så sunde og struttende ud. Yderst på det hele, så er der en slags hud, som ligesom omslutter auraen, som består af noget fortættet æterisk stof, som beskytter mod sygdomsangreb, altså angreb fra bakterier, virer osv., og mod påvirkninger, også af følelsesmæssig art i astrallegemet. Hvis der er nogle sygdomme, så vil man kunne se det i helbredsauraen, forandring af strukturen. Man kan endda se disse forandringer, inden selve sygdommen udbreder, bryder frem. Og det er faktisk en metode til at diagnostisere. Hvis man kunne uddanne læger til at være kløvervariante, så ville de have et rigtig godt hjælpemiddel ved at betragte den æteriske aura. Helbredsauraens farve er lysende gråhvid og lidt rosa og violetagtig.
Hvis vi kigger lidt nærmere på æterlegemet clairvoyant, så finder man ud af, at der strømmer nogle energier igennem æterlegemet. Man kalder det for ki-energier. På dansk vil man nærmest kalde det for livskraftenergier. Og energierne strømmer gangs med nogle linjer, ligesom vi kender det fra nervebaner i menneskets krop. Disse linjer kaldes for meridianer, undertiden bliver de kaldt for nadier, og man kender dem fra akupunkturlæren. Der er 14 hovedmeridianer, som vi kan se på figuren, og en række mindre meridianer, både på kryds og tværs. Meridianerne krydser hinanden i det, man kalder for akupunkturpunkter, og dem er der rigtig mange af. Problemet er, at energien samtidig ikke kan strømme helt frit. Der er ligesom lidt blokeringer i disse meridianer, og der kan det hjælpe, hvis man trykker nåle eller bearbejder med tryk på disse punkter, kan det hjælpe med at få energien til at glide nemmere igennem meridianerne. Det er det, der er baggrunden for akupunktur. Men der er faktisk 7 steder på kroppen, hvor der er særlig mange meridianer, der krydser. 21 meridianer. Og det svarer til det, man kalder de 7 store chakraer, eller 7 store psykiske centre i det eteriske, og øvrigt findes de også i det astrale og mentale legeme. På figuren her ser vi til højre disse chakraers placering på kroppen. Navnene, hvis vi går nedefra og op efter, det er rødchakret, som også kan tildele sin farve. Det ser rødligt ud på de clairvoyante. Harachakret, det er orange, det ligger i mellemgulvet, men under navlen. Solar plexus, det er gult, det ligger lige under brystbenet. Og hjertechakret, det er grønt, det ligger midt i kroppen, men ved hjertet, på højde med hjertet. Halschakret, det er blåt, det ligger stort set ved strubehovedet. Pandechakret, det er violet og ligger mellem øjnene, lidt opover. Halschakret, det der vi har haft pandechakret, så er der kronechakret, og det er lilla og ligger på toppen af hovedet. Når jeg nævner alle disse steder, vil I muligvis kunne mærke det selv. Alle kender f.eks. en fornemmelse af sommerfugle i maven i det solar plexus centre, der reagerer. Mange kender også det med at have en klump i halsen, ikke? Det er halschakret, eller nogen kan måske direkte ondt i hjertet, eller ikke ligefrem ondt, men altså en fornemmelse i hjertet, og så videre. Disse chakraer er kraftige centre, fordi der er særlig meget livskraft på de pågældende steder. Og det er sådan en slags psykiske organer i virkeligheden. De påvirker nerverne, kirtlerne, organerne i det område, hvor de finder sig, og dermed har de indflydelse på udskillelsen af hormonerne i blodet. Så det er ligesom den hovedmåde, ikke-fysiske legemer vekselvirker med kroppen, det er gennem udskillelse af hormoner, men også ved at påvirke nervesystemet. Der er også en række sekundære chakraer. Der er faktisk 21 steder rundt i kroppen, det man kalder de sekundære chakraer, hvor det er 14 meridianer, der krydses. Før var det 21, og der er jo 49 steder, man kalder små chakraer, hvor 7 meridianer krydses. I disse mødesteder, der er livskraftenergien særligt koncentreret. I kan se en hel række punkter på figuren, og I kender muligvis selv fornemmelsen under fodsålen, er det som om der er noget varmt punkt, ikke? Eller i midt i håndfladen er det som om der er noget varmt, altså I kan godt ligesom mærke, at man tager hænderne op og begynder at sætte dem mod hinanden, når man står og trækker lidt fra hinanden, så kan man mærke en varme, der er imellem hænderne. Det er faktisk en øvelse, man kalder for snebolden. Man kan sidde her og ligesom bygge denne energi op som en slags snebold. Det er det samme som healingsenergi i virkeligheden. Og man kan bruge den til at heale andre mennesker, hvis man vil. Chakraerne har man ikke bare eterisk, altså i det eteriske legeme, men de er også
i det astrale og det mentale legeme. Og samme sted, og de vekselvirker med hinanden, fordi de sidder det samme sted, og fordi de har en indre bevægelse. Det har jeg ikke lige fornævnt, men de snurrer faktisk rundt. Og jo mere kraftigere de snurrer rundt, jo mere aktive er de. Og den der snurrende bevægelse, den medfører altså ligesom en snurrende bevægelse i næste legeme, altså fra æterisk til astral, og fra astral til mentalt. Så der er en vekselvirkning der mellem legemen, de forskellige auraer. Så man kan kalde chakraer for psykiske organer, eller de har en psykisk funktion i de ikke-fysiske legemer, ligesom vores almindelige organer har det i fysiske legeme. Så chakraerne har altså nogle, vi kan kalde det psykiske funktioner at varetage, ligesom kroppens organer har nogle fysiske funktioner at varetage. Og disse funktioner er også kortlagt her, og der er rigtig mange mennesker, der har undersøgt det her. Rødchakraet, helt nede i bunden, det er ligesom de basale behov, man har som menneske. Det er noget med tryghed, basalt behov, grundlæggende tillid til dig selv, til det at være et sted, have en bolig, til andre og til selve livet. Harachakraet, det er livsglæde, nydelse, leg, sex. Men alle disse psykiske funktioner er der også nogle negative tilstande tilknyttet, hvis man ikke har et helt velfungerende chakra. Så en negativ tilstand for hara-chakra for eksempel vil være skyld og skam og utilstrækkelighedsfølelser. Går vi skridtet højere op og kommer til solar plexus chakra, så er det her hovedsageligt egofølelser og behov og ønsker. Der kan jeg tale om selvtillid på grund af egoet, viljestyrke, beslutningskraft, men også et behov for at føle sig anerkendt. Og det behov for at føle sig anerkendt, det kan faktisk resultere i, at man enten har mere værd, og sådan er lidt retning af storhedsvanvid, eller mindre værd, og det er måske især det sidste, som er rigtig udbredt mellem rigtig mange mennesker. Så er der hjertechakraet. Nu kommer vi op i de højere dele af mennesket, hvor man de 3 lavere chakra, det er ligesom de basale lavere funktioner i mennesket, så er hjertechakraet knyttet mere til de mere kærlige aspekter af et menneske. Hjertechakra, det står for betingelsesløs kærlighed, indre identitet, altså det man kan kalde sjælen, accept, tilgivelse, forbundethed, det at vi alle hører sammen. Negative aspekter kan man nævne selvmedlidenhed og at føle sig som offer, eller simpelthen ofre sig for nogen. Går vi skridtet højere op i halschakra, så drejer det sig om kommunikation, og udtrykke sig selv klart og præcist og kunne forstå, hvad der bliver sagt. Og hertil er der også modet til at udtrykke sig selv, modet til at stå ved sine meninger, have opdyrket en skelneevne, en intuitiv viden. Af negative aspekter her kan være konflikt, skyhed og et behov for at kontrollere andre og kritisere andre. Går vi så op til panichakraet, det der også kaldes for det 3. øje, fordi det er det aktivt, når man har clairvoyance eller klarsyn. Så er det tæt knyttet til den funktion, vi kalder forestillingsevne eller visualisering. Det her evnen til clairvoyance sidder, og den øvrige intuitive sansning. Af negative aspekter kan man sige, der kan være en trang til at manipulere, eller man kan komme ud i nogle virksomheds- og virkelighedsoplevelser, som ikke er reelle. Det sidste chakra, kronechakraet,
Det er så det højeste af alle chakraerne. Her er der ligesom en oplevelse af helhed, integration, en mening med livet og en sammensmeltning med det universelle energifelt og lys. Fordi chakraerne nu er så vigtige i vores menneskelige struktur, så vil vi komme lidt ind på blokeringer. Vi nævnte det lige i forbindelse med akupunktur, at livskraften kunne blive blokeret i meridianerne. Men er der tale om blokeringer i chakraerne, så er det jo ret alvorligt, fordi der er mange meridianer involveret. Der er psykiske funktioner her, som bliver hæmmet. Altså, hvis vi har et kropsligt organ, så kender vi, at det kan godt få blokeringer, der er galdesten eller blodprop eller lignende, som hæmmer funktionen af det. Og det samme kan ske i meridianerne og chakraerne. Og hvis de på en eller anden grund skulle blive delvist blokeret, ja, så bliver deres evne til at optage og fordele livsenergien i kroppen forringet. Og det betyder en svækkelse af kroppen, både fysisk og psykisk, og kan i værste tilfælde føre til sygdom. Blokeringerne i meridianerne kan man jo ofte hjælpe ved akupunktur. Blokeringer i chakraerne, der skal man lidt dybere ind, og den vil man som regel afhjælpe eller rense ud ved hjælp af selvudvikling. Altså man prøver at udvikle sig til at blive et bedre menneske og fjerne ting og sager, som er uhensigtsmæssige i ens adfærd. Eller måske direkte gå i terapi for at få hjælp til sådan en udvikling. Eller gå til healing, hvor det man vil tilføre energi udefra healeren, og healerens hjælpere kan rense ud i systemet. Vi må nok sige, at ingen af os kan prale af at være fuldstændig velfungerende, også med hensyn til chakraerne, så det vil sige, at vi har nok nogle blokeringer alle sammen. Det vil sige, at vi har også psykisk ikke helt velbefindende, fordi der er nogle ting, der ikke fungerer ordentligt. Hvis alting fungerer godt, så vil vi være rigtig psykisk velbefindende. Så man kan sige, at vi lever derfor i en ringere psykisk sindstilstand end egentlig nødvendigt, hvis der er nogle blokeringer. I det følgende vil jeg lige remse op, hvad det kan være for nogle sindstilstande, som kan relateres til blokering af forskellige chakraer. Hvis vi går ned i roden, blokeringer her kan bevirke, at ens behov bliver så voldsomt, at det nærmer sig grådighed. Det kan blive med mistænksomhed eller mangel på tryghed er meget udbredt, hvis der er blokeringer. Selvmordstilbøjelighed, selvdestruktiv sentimentalitet, mental arrogance, manglende proportionssans og for lidt eller for meget identitet. Går vi skridtet op til Harecentret, det var der med leg og sjov og ballade, så kan det tit føre til sexmisbrug, hvis der er blokeringer, en forringet selvagtelse, selvmedlidenhed, medfølelse med sig selv, en fattigdomsbevidsthed, en dømmende eller bedrevidende, præstationsangst eller en forpligtelse. Går vi op i solar plexus, så det er jo der, hvor vi har vores ego, vores mere eller mindre værd. Så der kan blokeringer give anledning til storhedsvanvid, eller det modsatte, en svag selvfølelse, afhængighed af andre mennesker, man skal hele tiden bekræftes, eller en modsat trang til at dominere andre, bitterhed, blokerede følelser, afgive sin magt til andre mennesker, have ubevidste motiver, manglende identitet, dømme rigtigt eller forkert. Autoritetstro hører også til der. Altså, skal man sige, alt for meget autoritetstro. Gå videre til hjertet, så er vi kommet op i de højere lag, hvor det er mere hjertefølelser, der er tale om. Negative aspekter, det kan være følelse af bitterhed og ensomhed. Selvmedlidenhed, distancering fra relationer, misundelse, manglende tilgivelse,
føle sig som offer, eller ofre sig for en forkert sag. Gå op i halschakret, det var det med kommunikationen. Blokeringer her giver anledning til, at man udvikler perfektionisme, eller man udvikler en frygt for at sige noget, for at tale, ligefrem stamme måske. Svært ved at formulere sig klart, svært ved at give udtryk for sine ønsker og behov, en generthed, være kritisk, og en følelse af at blive misforstået. Går vi videre op i pandechakra, det tredje øje, med blokeringer her, kunne give anledning til indlæringsvanskeligheder, en mental sløvhed, problemer med hukommelse eller søvn og manglende koncentration. Op til kronechakret er der så nogen uenighed blandt de kloge inden for det område. Nogle mener faktisk, at kronechakret er ligesom integrationen af alt muligt andet, og der kan ikke være nogen blokeringer her. Mens andre hævder, at der kan godt være nogle ubalancer, som vil medføre noget depression, fanatisme, psykoser eller bekymringer. Men hvorfra kommer nu de her blokeringer og ubalancer? Og det er skabt gennem voldsomme hændelser, som dels er sket i barndommen, måske tidligere liv, eller nedarvet igennem DNA'et. Disse hændelser er i virkeligheden et led i vores sjælelige og menneskelige udvikling. Det er sådan, at hvis mennesket virkelig har den tilstrækkelige følelsesmæssige, tankemæssige og viljemæssige styrke til med kærlighed at kunne håndtere voldsomme hændelser, jamen så undgås blokering og ubalance i chakraerne. Så det er et spørgsmål om at være et, skal man sige, stærkt karakterfyldt menneske, som er fuld af kærlighed og visdom, for at kunne klare sig igennem livet, så man ikke kan blive ramt af disse voldsomme hændelser og få traumer af det. Nå, vi vil nu gå videre til det næste lag af auraen. Det er det, man kalder astrallegemet. Astrallegemet består af 7 lag, lige fra det groveste, kan man sige, til den fineste tæthed. Astrallegemet rækker et godt stykke ud fra kroppen, afhængig af, hvor udviklet mennesket er, og hvad dets følelseskarakter er. Astrallegemet er udtryk for, at vi går og føler. Det har livlige bevægelser med farver og ser meget levende ud. Og det viser faktisk ved hjælp af farver og bevægelser de forskellige følelser og begær, der strømmer i ens følelseslegeme eller astrallegeme. Så det kan man sige, det er et udtryk for de følelser, vi mærker i vores bevidsthed. Er der nogle traumer, så vil man kunne se det som mørke områder. Er der nogle stærke positive følelser, så får det auraen til at udvide sig, mens negative følelser vil få den til at trække sig sammen. En stærk vrede for eksempel vil ses som kraftige røde og sorte farver, som slynges afsted. Irritabilitet ses som felter, der er fyldt med prikkende, små vibrerende energier, som også kan påvirke andre i øvrigt. Det er en ting, som jeg lige skal lægge mærke til. Disse auraer kan godt få kontakt med andre menneskers auraer, og derved påvirke hinanden, så følelserne ligesom kan sprede sig fra person til person. Samme gælder for tanker. Stærk kærlighed kan vise sig som smukke, rødlige farver i form af hvirvler eller spiraler, viser det på næste planche. Det her følelseslegeme eller astrallegeme, det kan være lidt svært at holde styr på for mennesket, fordi følelser er nogle gange noget, vi tit bliver revet med af. Vi har svært ved at styre vores følelser. Og giver man efter på en eller anden stærk følelse, f.eks. stærk vrede, jamen så bliver energien mere levende. Simpelthen man giver det energi, tilfører det energi, fordi man
bliver revet med af det. Og det vil så bevirke, at man næste gang bliver endnu mere tilbøjelig til at give efter for den følelse. Så det kan godt betale sig ligesom at have lidt styr, lidt kontrol over sine følelser. Så hvis man kan, så er det bedre at transformere sådan en stærke følelse ud på en eller anden måde. I stedet for at blive vred og lade det gå ud over andre, så kunne man f.eks. transformere det ud gennem kreativitet eller selvudvikling. Og en ting, man ikke skal gøre, det er at fortrænge dem, fordi så sætter det sig ind i ens indre og kommer på et tidspunkt ud på en eller anden form, måske vrede eller irritation. Så man skal lade følelsen, om man så må sige, fordampe. Man kan betragte det som en slags energi, der løber igennem kroppen, og hvis man ikke bliver revet med af den energi, så er det rigtig fint. Man kan lade energien gå videre og fordampe ud i universet, men man skal ikke fortrænge den, så den sætter sig ind i ens indre. Og man kan sige, at det er sådan set et led i den menneskelige udvikling hen imod at blive et kærlighedsfuldt menneske, at kunne kontrollere astrallegemets funktioner. Det astrallegemets formål er faktisk at give bevidstheden besked om omgivelserne ved hjælp af de følelser, der vælger op i astrallegemet. Så det er en slags måler, ikke? Det udviklede astrallegeme er en følelsesmåler. Vi kan som bevidsthed sidde og kigge på vores astrallegeme, vores følelseslegeme og se, hvad er det for nogle følelser, der kommer, når vi observerer det, eller vi observerer det. Og så siger, det var interessant. Der kunne man godt blive vred der, men det lader vi bare fordampe videre. Det er en vrede, vi lader det ikke gå ud over nogen. Vi kan bruge vreden, hvis det er nødvendigt at reagere og handle, så kan man godt bruge vredens energi til at handle med. Men man skal jo ikke lade den gå ud over nogen. Så man kan sige, at det er uhensigtsmæssigt og forkert brug af astrallegemet at lade sig rive med af følelserne. Fordi det blot er nogle målinger, der karakteriserer en bestemt situation. Bevidstheden skal registrere disse følelsesindtryk og bruge sin sunde fornuft til at handle passende efter dem. En anden ting er, at astrallegemets funktion er jo at måle følelser. Derfor er det uhensigtsmæssigt at alt for mange følelser kørende rundt i astrallegemet. Den virker bedst som en måler, hvis vi kan gøre det sådan, at man kan stilne sine følelser og bringe astrallegemet i ro. Og så kan man bedre mærke de enkelte følelser, der vælger op. Og i forbindelse med meditation anbefaler man tit det, at man skal forestille sig sit astrallegeme lige så stille som overfladen på en skovsø. Lad os gå videre og kigge på mentallegemet. Det er sådan det sidste lag for det gennemsnitlige menneske, der er aktivt. Mentallegemet har også 7 tilstandsformer. Og man vil som regel opdele disse tilstandsformer i det lavere mentalplan og det højere mentalplan, som består af 3 højere lag. Det lavere mentalplan, det er det vi så refererer til som mentallegemet for mennesket, rummer vores tanker og det højere mentalplan, altså de 3 højere lag, det er det vi kalder kausalplanet, og det er hovedsageligt her sjælen har sit sæde. Hvis en menneske for eksempel har nogle egoistiske og materialistiske tanker, så har de nogle tættere og mere grumsede farver i auraen. Så det er man nede i nogle lavere lag af auraen. Mens mennesker med positive tanker, høje idealer og visioner kan have de smukkeste pastelagtige farver og vil være oppe i højere lag af mentalauraen.
Ligesom følelser kan påvirke andre mennesker, så kan tanker også påvirke andre mennesker. Og det sker faktisk igennem 2 måder. Dels kan tanker udsendes som bølger, ligesom vi kender det med lysbølger, og det kan opfattes af andre mennesker, disse lysbølger. Det menneske så opfatter ikke så meget selve indholdet af tanken, men mere, man skal sige, baggrunden for en tanke. Altså hvis en for eksempel sidder og tænker på sin Gud i en religion, og det bliver sendt ud til en anden en, der måske er buddhist, så vil han sidde og tænke på Buddha i sin tanke, han får. Simpelthen fordi det er tanker, der er religiøse som sådan, men indholdet af dem formidles ikke på den måde. Det gør det igennem tankeformer, som er den anden måde, som tanker kan udsendes på. Og tankeformen, det er en konkret geometrisk form, som giver anledning til en bestemt tanke, når den opfanges i et andet mentallegeme. Og det er den samme type tanke, der bliver gentænket, hvis man kan sige det, i et andet menneske. Så nogle tankeformer kan ofte være ret stærke og kraftige. Det er jo et spørgsmål, hvor meget man visualiserer sin tanke, når man sidder og tænker. Kan en udmærket visualisation. Hvis man sidder og læser en god bog, så har man simpelthen billeder inde i hovedet af handlingen og personerne i bogen. Det er det samme, der gælder, hvis man tænker. Tænker man kraftigt, visualiserer man tanken, så bliver den særlig stærk og stærkere og laver en fin geometrisk form, som kan overføres til andre mennesker. Og som man måske ikke tænker så meget over, så er sådan nogle former faktisk skabende. For det første kan de overføres til andre mennesker, og det vil sige, at hvis man tænker negativt eller fordømmende, ja, så er det altså til skade for ens omgivelser, og øvrigt også for ens selv, fordi man frembringer noget tilsvarende negativt og fordømmende i andre. Men tænker man positivt, ja, så vil den også positivitet også forplante sig til den anden. Og det er jo værd at tænke over, man simpelthen vil være glad, kan få andre mennesker til at være glade ved at tænke glade tanker. Og så var det lige komme ind på, at tanken faktisk har skabende kræfter også. Hvis man laver nogle virkelig med visualisering, kraftige, fine tankeformer, for eksempel om et eller andet ting, man kunne ønske sig, så vil man ligesom give den ting liv, og den vil eksistere i sig selv, og være i stand til at skabe den ting, man ønsker sig. Det er sådan en lidt speciel situation, og der har været skrevet meget om disse ting, flere forskellige bøger også, med de man kan tiltrække sig de ting, man ønsker på den måde. Man kan også bruge det form for tankevisualisering i forbindelse med healing. For eksempel har man brugt det ved en alternativ kræftbehandling eller bøn. Der har man lavet nogle eksperimenter, samlet en gruppe mennesker, der er gået i forbøn for en syg person, og faktisk lavet eksperimenter med nogle personer og en gruppe, som der blev bedt for, og en gruppe, som ikke blev bedt for. Og set en signifikant forskel mellem de 2 grupper. Og man benytter også disse tankevisualisering i meditation og i tjenestearbejde, som er en meditationsform, hvor man stiller sig til rådighed til gavn for menneskeheden. I den senere tid her, der er sket en rigtig stor udvikling af mentallægen. Man kan sige, at det startede med reformationen, hvor der virkelig skete noget i menneskehedens udvikling. Alle mulige kulturbegivenheder, musik og kunst og skriverier, litteratur. Og det har jo bevirket igennem
de cirka 500 år siden det startede, at menneskeheden har nået en meget, det må sige en høj udvikling af intellektuel status, som jo blandt andet er bevirket, at vi har en teknologisk civilisation, hvor man kan rigtig mange ting, flyve og køre i biler og lave varme, og vand kommer ud af hanerne i huset osv. Så mentallegemet er virkelig blevet udviklet i denne tid. Og det vi skal huske nu er, at man skal også bringe det under bevidsthedens kontrol. Fordi ligesom hvor astrallegemet jo er en følelsesmåler, så kan man sige så mentallegemet en tankebehandler. Og ikke meget. Man skal ikke lade sig rive med af alle de her fine tanker, ligesom man ikke skal lade sig rive med af følelserne. Funktionen med mentallegemet er, at det kan behandle tanker. Og der kan man sige, på vores udviklingsvej hen mod at være et menneske fyldt med visdom, så er det vigtigt at kunne kontrollere mentallegemet, så det benyttes som et værktøj til at tænke tanker med, og ikke få lov til at køre sit eget løb. Et mentallegeme, der ligesom vil køre sit eget løb, kan være uhyre intelligent og kan kendes ved, at hensigten helliger midlet. Der er med andre ord ikke meget hensyn til andre mennesker der. Mentallegemet bruger sin logik til at nå sine mål, uanset omkostningerne for dets medmennesker. Det er selvfølgelig ekstremt, men fortsætter man på den måde, så vil det et koldt intellekt, som er meget egoistisk og derved uundgåelig, vil ende som et ensomt væsen. Hvis man derimod følger en almindelig menneskelig udvikling hen imod kærlighed og visdom, så vil man ikke reagere på den måde, men man vil vide, at mentallegemet blot er et nyttigt redskab. Mentallegemet skal optrænes til at tænke klare tanker. Et almindeligt mentalllegeme har rigtig mange tanker. Det skaber forvirring og kaos i tankelivet. Så det man bør gøre, det er at prøve at stille sine tanker, ligesom man skulle stille sine følelser, og kun være koncentreret og fokuseret om de tanker, der er nødvendigt i øjeblikket. Og lad os så gå hen til det sidste legeme, som er aktuelt i forbindelse med gennemsnitsmennesket nu. Det er det, der hedder kausallegeme, som jo stammer fra de 3 øverste tilstandsformer i mentalverdenen. Der er nogle clairvoyante, der også er evner til at iagttage det. Og det vi ser, at der er en slags lysende skikkelse, som de kalder det højere selv, i sådan et kausallegeme. Og det er det, man som også under tiden vil kalde sjælen, som skal forstås som den del af mennesket, der overlever døden. Så vi har altså en udødelig del af os selv, som vi kalder for sjæl, og som lever videre efter vores død. En bevidsthed, der overlever døden. Der er faktisk kim til legemer, der rækker endnu højere op i planerne. Og der siger man for mennesket, at det højeste aspekt er det, man kalder monaden. Det bliver også under tiden kaldt for ånden, eller for jeg er nærværelsen. Monaden siges at være et med det store bål af milliarder af guddommelige monader, som oprindeligt er udsprunget fra samme store guddomsvæsen. Altså skal forstå ligesom på den måde, som vi så det for eksempel i Martinus billede af den menneskelige bevidsthed, springer ud som en gnist eller en del af en stor guddommelig væsens bevidsthed. Så vi har sådan ligesom en lille smule Guds gnist i os alle sammen. Og det leder mig lige hen på en sjov historie. I har sikkert hørt om den indiske guru Sai Baba, som var kendt for at ryste aske ud af sine hænder. Men han sagde engang til den måbende menneskemængde, jeg er Gud. Og det er jo ret ubehageligt at høre nogen sige sådan noget. Men han fortsatte lynhurtigt derefter. Og det er du også, men du ved det bare ikke. Og det er i den forstand, som vi ser her, at vi har alle sammen en lille det Guds gnist i os, noget guddommeligt. Og derfor også i det inderste inde en fornemmelse af at være et med alting.
lige for fuldstændighedens skyld vil jeg lige nævne her, at der faktisk er flere chakraer end de 7, jeg har nævnt her. De 7, det gælder så for vores fysiske krop og psyken som sådan. Men inden for de senere, jeg skal sige de sidste 50 år, sådan noget, er der rigtig mange mennesker, som er blevet interesseret i sjælelig og åndelig udvikling, og har studeret en masse litteratur. Der findes rigtig meget litteratur til åndelig søgende. Og det har bevirket et kollektivt løft i menneskehedens bevidsthedsniveau, hen imod mere hjertelige og sjælsbevidste mennesker. Og det viser sig, at når sjælsbevidstheden begynder at blive mere aktiv, man kalder det også, at man får sjælskontakt, så er der nogle ekstra chakraer, som altså er chakraer i sjælen selv, som begynder at blive aktive. Og dem vil jeg lige nævne her, selvom det nok er de færreste mennesker, der egentlig har dem særlig aktive. Der er 5 ekstra chakraer, og jordstjernechakra, det er det sidder dernede, det sidder nede over fødderne. Og nu vil jeg huske på, at det er sjælsegenskaber, der taler om her, så det der bevirker, det er en tryghed, en tilhørsforhold til jorden, jordens sjæl, jordens hjerte, en omsorg for vores helt specielle jord. Så det vi kan se, det er nogle sjælelige egenskaber, der ligesom udtrykkes her. Så er der et chakra, der sidder ved navlen, kaldet navlechakra. Det er igen sjælelige egenskaber. Det er en følelse af sammensmeltning med alle væsener på jorden, og en samskabelse med mere lys på jorden. Så vi er oppe i nogle lidt mere abstrakte begreber, end vi er vant til i vores bevidsthed. Så kommer kausalchakraet, som sidder en lille smule op over kronechakraet. Det er det sted, hvor der stråles guddommelig feminin energi ind. Altså guddommelig feminin energi, det er kærlighed, visdom og kraft, men med et feminint aspekt. Går vi en tand længere op, så kommer vi til noget, der hedder sjæls stjernechakraet. Man kan sige, det er ligesom kontaktpunktet til vores sjæl. Her har vi sjælskontakten. Her har vi sjælens evner eller sjælskompetencerne. Her har vi sjælens hukommelse. Og så er det øverste og sidste abstrakte chakra, det hedder stjerneportchakraet, som ligesom er adgangen ud i universet til den kosmiske sol, og i øvrigt har den egenskab at tage imod guddommelig maskulin kraft til at fordeles i vores menneskesystem, så der både er guddommelig feminin energi, der strømmer ind, men også guddommelig maskulin energi, der strømmer ind. Og et af formålene er jo at forene disse 2 energier i en fælles forening, ligesom vi kender det for eksempel fra det symbol, der hedder yang og yin, hvor man har 2 modsætninger, der smelter sammen til en enhed. Det er symbolet for foreningen af for eksempel feminin og maskulin energi, eller i hele taget modsætninger. Men som sagt, der er ikke mange, der har opnået denne grad af sjælsbevidsthed. Og i hele taget, hvad er bevidsthed? Nu har vi gået igennem menneskets opbygning og har snakket om bevidsthed, som om vi ved fuldstændig, hvad bevidsthed er for noget. Og det ved vi måske også inderst inde. Men skal vi prøve at sætte et ord på det, så kunne man så sige, at bevidstheden, det er den, skal vi kalde det jeg-følelse, vi har, når vi observerer noget. Altså det er objektet i modsætning til ens selv. Så snart der er et objekt, og vi kan sætte det i modsætning til noget selv, vi observerer os selv, så har vi vores bevidsthed der. Det er altså der, hvor vi har vores opmærksomhed og er bevidst om noget. I teosofien siger man det på den måde, at når liv gennemstrømmer eller beliver stof, så opstår der bevidsthed. Det vil være helt relevant at spørge, hvem er jeg, hvad er jeg, hvad forstår man ved jeget? Og det er et par gode spørgsmål. Man kan sige, at der er ikke nogen tids- eller aldersfornemmelse knyttet til jeg-følelsen. Jeg-følelsen, den kan faktisk tilhøre både egoet, altså det underbevidste, personligheden, det dagsbevidste, eller det højere selv, altså sjælens bevidsthed i virkeligheden.
Så jeg-følelsen er faktisk tilknyttet, hvad vi i øjeblikket er opmærksomme på. Når vi er opmærksomme på noget, så bliver vi ligesom revet med ind i den opmærksomhed og har vores jeg-følelse der. Så vi har vores gennemsnitlige menneskeudvikling i øjeblikket, så er jeg-oplevelsen fuldstændig opslugt i det, som opmærksomheden tilfældigvis er rettet imod. Og det kan være, hvis vi har et eller andet egoistisk måske, ja, så er vi vores jeg rigtig egoistisk. Men det kan også være, at vi i kærlighedsforhold er meget opfyldt af kærlighed til hinanden, ja, så er vi jo meget kærlige mennesker. Vores jeg er helt og aldeles opslugt af kærlighed. Og på den måde er der forskellige niveauer i vores jeg-oplevelse. Og man kan sige, at den menneskelige udvikling i virkeligheden er det, man kan kalde en bevidsthedsudvikling. Og jeget efterhånden ikke lader sig rive så meget med i øjeblikkets dramaer. Man kan bevare overblikket og forstå, at astral eller følelser og mental tanker blot er registreringsinstrumenter for følelser og tanker. Så hvis vi kan have det her overblik og ligesom se det hele lidt for oven, selvom følelserne og tankerne strømmer igennem os i et virvar, vi skal ikke lade os rive med af dem, men vi kan betragte dem ovenfra, jamen så vil jeget opleve at være forenet med sjælen. Så vil vi have sjælskontakt. Og det er selvfølgelig det, vi alle modstræber hen imod, at vi er forenet med vores sjæle. Og man kan beskrive den måde, at bevidsthedsudviklingen kan faktisk beskrives som jegets vej op igennem alle chakraernes psykiske niveauer, lige fra de laveste til de højeste tilstand, lige fra egoismen gennem de mere uselviske tilstande op til kærlighedsvisdomskvaliteter, som vi har i sjælen. Og de kvaliteter kan beskrives som medmenneskelighed, medfølelse, samfund og global solidaritet, hjælp til mindre udviklede kulturer, og i det hele taget en erkendelse af, at hele menneskeheden er en stor familie. At alle mennesker simpelthen er søstre og brødre på denne jord. Det er så lidt den forståelse, at vi alle sammen er Guds knister. Vi er alle sammen et på en eller anden måde. Vi er alle sammen søstre og brødre. Og sammen kan vi løfte denne planet op til et blomstrende samfund, som er gennemsyret af menneskelighed og medfølelse. En planet, som det virkelig er værd at leve på, og hvor alle er til gavn og glæde for hinanden. Så der var et ideal at leve op til. Og hermed vil jeg så afslutte det lille foredrag her, og simpelthen kigge på den lille figur her. Nyd livet, vær et glad menneske, glæde, spred glæde. Ja, you are funny. Der følger en litteraturliste med i plancherne og noterne til foredraget her. Glæde, spred glæde. Ja, tak for den gang.